die erste Fünfte, die habe ich festgefahren, wenn die so die rechte Gasse hat. Nu er vi nu tilbage, og jeg samler nogle blomster, og det må man helst ikke putte her. Jeg brændte mig på en brændhæld. Nå, jamen, vi ligger her på en bådbro nede ved Tværsted. Og husk nu... Nej, nede ved Bindslev, som I kan se. Rigtig lækker. Dejligt. Og husk nu, det er snart ved at blive sommer. Jeg bider den en gang. Men vil I se, hvordan jeg gør? Jeg gør bare sådan her. Jeg har en ting. Alle I damer, som der skulle... Jeg er jo en hurtig. En af de rigtige... Men jeg er ikke single. Jeg har en fantastisk kone og 4 børn. Så jeg bliver nødt til at skuffe jer. Ikke også? Jeg elsker jeres mor. Yeah. Ja. Og jeg er det, elsker du og tider, hvor var man med te og min mor elsker. Hvorfor elsker du deres mor? Elsker min mor. Jeres mor. Hvorfor elsker du deres mor? Jeres mor. Så er jeg Vigas mor. Når den her vin var. Jeg skal lige sige noget til den her vin. Nu skal jeg smide de her blomster ud i vandet. Er I klar? Skal jeg holde dem? Nej, jeg er klar. Er jeg klar? Nu har jeg ikke flere blomster. Ej, jeg går lige ved at bare. Tulle!